ringte med nomineret til årets talent i gruppen. Inge. Hey. Og Lene, du har vundet. Jeg ved ikke rigtig, åh. Jeg har aldrig regnet med, at jeg skulle få sådan noget. Det betyder sgu meget. Det gør det. Så, tak fordi I er med til at presse mig hver dag. Det betyder sgu meget, det gør det. Lene Christen, du har altså netop modtaget den lille fine pris der, hvis du lige viser yes, som er blevet årets talent i 2020. Kan du ikke lige prøve at sætte et par ord på, hvad det betyder for dig? Jamen, det betyder ekstremt meget for mig. Altså, det er jo et kæmpe skulderklap for, at det år 2020, jeg har haft, har været fuldstændig forrygende. Ja, der er sket så mange ting i 2020, og for at få sådan en anerkendelse, synes jeg er vildt stor. Altså, jeg tror da ikke for 5-6 år siden, at jeg nogensinde havde troet, jeg skulle stå som en pris. Så jeg synes, det er lidt surrealistisk på en eller anden måde at være blandt dem, der får lov til at få sådan en pris. Så det betyder sindssygt meget, og skulderklap til klubben og holdkammeraterne her i Kolding, at Kolding Q er en klub, der godt kan finde ud af at udvikle talenter, så det synes jeg bare, det er kæmpe cadeau til dem også, og træner og de piger, jeg spiller med hver dag, det betyder sgu rigtig meget, det gør.